Selvom han er gået fra en del håndboldkampe som vinder, betyder det stadigvæk lige så meget for Christian Dalmose. Også selvom det er på næsthøjeste niveau. Jeg brænder jo for det. Jeg brænder for håndbolden, og den der ikke lever med i det, jamen, så skal jeg stoppe som træner. Fredag aften kunne TMS Ringsted sikre sig oprykningen med bare et enkelt point. De to gange, vi har mødt dem her to sidste år mod Sydersund, der er vi tabt. Så det bliver en svær kamp for os i dag. En udmelding, der ikke helt holdt stik, da kampen gik i gang. For hjemmeholdet var fra start af overlegne. Præcis som Dalmoses tropper har været det meste af sæsonen. Dalmose, han kommer jo med noget erfaring fra, hvordan det her det skal drives. Den tidligere kvindetræner i Aalborg og Viborg har i sin anden sæson i Ringsted skabt et næsten uovervindeligt hold. Der fredag kulminerede med en sejr på 37-27 og en plads i Herreligaen. Han er en fantastisk træner på mange måder jo. Christian Dalmose kan efter 3 års fravær igen kalde sig dansk ligatræner. Den vilje, vi kommer med ind på banen, kommer lige så meget fra ham, fordi han skaber det der det vilde i os. Noget vildt, men også kan forvente fra den 49-årige træner i næste sæson. Er det interessant, når jeg kan nå nogle mål i forhold til ting, jeg har med at gøre, så er jeg stolt og glad, og det er jeg i dag.